Jeg har lavet en hotdog med tryk på hot. Der er ild i den her. Den er rigtig stærk. Se, hvordan jeg laver den her. Nu skal jeg til at lave en hotter, der skal ild i. Den skal være stærk. Og for at den kan blive rigtig stærk, så laver jeg sådan en harlekinmønster i pølsen. Og det gør man bare lige sådan her, lige så stille. Med en skarp kniv. Og så modsat. Og så når den kommer ind i grillen, så begynder den jo at åbne sig. Og så skal jeg pensle den med sådan en god, stærk trigger barbecue sauce. Så jeg rigtig får noget smag. Og der kommer også noget, det brænder også lidt fast, det her barbecue sauce, fordi der er en masse sukker i. Prøv at se pølsen. Harlekinmønster. Den er åbnet sig. Den bliver flot. Og nu skal den glaseres med den her stærke barbecue sauce for trigger. Det er den, der hedder Sugar Lips. Hvor der er en... Hvor der faktisk er en del sukker i, og en del chili i. Og det gør så det her, det brænder sådan fast ind i den. Og giver lidt den der brændte, grillede smag. Kommer jo ekstra frem nu. Og så skal du lige vente. Den skal jo have på begge sider. Nu skal vi til at samle vores hotdog med ild i. Den bliver god stærk. Et trick, det er jo lige at skære brødene også, inden man propper dem ind i grillen. Ellers så har de altså mere flække. Du kan ikke se, hvordan harlekinmønsteret det er suget noget barbecue sauce. Så den har fået noget smag. Så får den bare rå løg. Og så stærke åkander her i form af syltede jalapenos. Og så får den sådan en gang... vi tager lige sennepen først. Så er det også den her svenske sennep her igen, jeg bruger Johnny's, hvor den er med mango og habanero chili. Så får den lige lidt af den her chili mayo også. Og så til sidst, der får den lige den helt stærk chili sauce. Så kan man jo lige, hvis man igen er en pyntejørn, lige smide lidt brøndkarse på. Sådan, mit bud på en hotdog med ild i.